Tobias. Hvad sker der? Tobias! Tobias! Vi er hjemme nu. Hey Tobias. Jeg er godt nok ked af det, der er sket med din bror. Jeg plejer altid at spille fodbold her. Ja. Jeg ved godt, det kan løbe ekstremt hårdt, men på et eller andet tidspunkt bliver man nødt til at prøve at komme videre. Se selv på fuglene. De flyver videre. Det bliver du også nødt til at prøve at se, om du ikke kan gøre. Ingen?